Det har nogle gange været meget ubehageligt at være over min rigtige mor. Der er mange alkoholikere, mange der er psykisk syge og sådan noget. Altså, der var en gang, hvor jeg var hjemme med min mor, og der var en alkoholiker derinde på besøg. Jeg synes bare, det var rigtig, rigtig ubehageligt. Det kunne jeg bare slet ikke lide, og jeg brød mig ikke om hende. Så jeg tog det op ved kommunen, og min rigtige mor kom, og min plejemor, og hende, der bestemmer det hele. Og så sagde jeg direkte til min rigtige mor, at jeg synes, at det var rigtig ubehageligt, at hende der alkoholikeren, hun skulle være i min rigtige mors lejlighed, når jeg var der. Og det var rigtig svært at sige, men det var ligesom om, at jeg var rigtig lettet, fordi nu vidste hun, hvordan jeg havde det. Så nu tænkte jeg, at så kunne det måske ændre sig lidt. Så altså, jeg sad godt nok og græd, da jeg sagde det, ikke? Men jeg fik det sagt, og det var virkelig, virkelig vigtigt. Fordi så ved ens rigtige mor også, hvordan man har det. Fordi det er jo tit, man ikke kan se det sådan udenpå, men indeni kan man altså godt. Så. Rosas mor drikker sig ihjel. Rosas mor begynder at skære i sig selv. Hun holder øje med hende, Rosa. Lille søster græder. Hvad gør du? Hvad gør du? Hans mor vil ikke have hende. Hvem vil have Rosa? Hold kæft! Alene, du er helt alene. Hvorfor valgte I at blive aflastningsfamilie og plejefamilie? Det var meget tilfældigt, fordi vi blev ringet op af Køge Kommune og spurgte, om vi ville have 2 piger. Og da vi havde set dem og snakket lidt med dem, så fandt vi ud af, at det kunne vi godt tænke os. Så det gjorde vi. Og da vi havde haft dem nogle år, så skulle de flytte til Lolland. Det var 2 piger, der krævede rigtig meget. Der havde det rigtig dårligt. Men moren valgte at flytte til Lolland, og så blev vi ringet op, om vi kunne tænke os at få en lille nyfødt.
Og det snakkede vi lidt om, og vi snakkede lidt med vores store børn om det, og så blev vi enige om at sige ja. Og det var jo dig. Hvordan får man et plejebarn til at føle sig en del af familien? For det vedkommende omkring dig, der var det jo nemt nok, fordi vi har jo set dig, så dig jo første gang dagen efter du var blevet født, og vi har jo fulgt dig, og da du var 10 dage, var du jo heroppe første 2 år i aflastning, og så kom du op i familiepleje, da du var 2 år, og har været her lige siden, så på den måde har det været nemt nok. Også fordi i perioder har vi jo haft dig, hvor din mor slet ikke har været en del af dit liv. Så du har jo også betragtet os som forældre, og vi har så også valgt, selvom man godt kan det som plejeforældre her, at få en aflastningsfamilie. Det ville vi ikke. Vi har altid haft dig med på ferie, vi har altid haft dig med i det hele, så det er bare sådan, vi vælger at gøre det. Og sådan vælger vi også for de andre aflastningsbørn, vi har haft, at når de er her, så er man en del af vores familie. For godt og ondt. Hvorfor valgte du at få mig, når du vidste, du var psykisk syg? Jeg blev psykisk syg, da jeg var 20 år, men jeg har altid ønsket mig at få børn, og da jeg blev gravid med dig, så fik jeg en aflastningsfamilie til dig, hvis jeg skulle gå hen og blive syg og blive indlagt. Og der var du de første 3 år, men så blev jeg rendt ind i en kæreste, som der tog stoffer og var voldelig under en uge, hvor du var på sommerferie. Og så blev jeg indlagt et halvt år, og så kom du i plejefamilie. Overvejede du at beholde mig, efter du havde været indlagt? Selvfølgelig overvejede jeg at beholde dig, men jeg kunne ikke tage vare på dig. Okay. Hvordan havde du med, at jeg skulle bo hos en plejefamilie? Jeg havde svært ved at give slip på dig, men det var for dit eget bedste.